Skinke, skinke! Skinke, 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 skinke! Skinke! Skinke. Gramse Spektrum! Hey, se derovre. Se den. Kan du se den fugl der? Den der, det er en bogfinke. Den er meget sjælden. Mamme? Nej, nej, nej. Nej, det er en fugl, men man kan ikke spise den, vel? Det er en sjælden bogfinke. Prøv at se den. Gæk, mamme! Shhh, pas på, du skræmmer den væk. Kan du se den? Mamme! Her kan mamme! Prøv nu, nu skræmte du den jo væk. Det er ikke mamme. Det er ikke mamme. Nej. Det var en bogfinke. Yes. Prøv at tænk på det her, Simon. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er for vild en tanke. Prøv at forestil dig, at verden slet ikke er, som man tror, den er. Prøv at forestil dig, at alle de mennesker, du kender, også din mor og far, og alle dem, du har mødt i dit liv, de har alle sammen været skuespillere, som er blevet ansat for at snyde dig. Altså? Forstår du? Altså, at alle dine venner og din mor og far, det er bare sådan nogle skuespillere, der er blevet ansat af en eller anden person uden virkelig verden for at lave et lille eksperiment med dig. Er det ikke for vildt? Det er så vildt, at du gættede det. Af hvad? Sådan er det. Altså, sådan er det. Hvad mener du? Det hele, det er bare noget, vi har lavet for at... altså, et slags skuespil eller et eksperiment, vi har opført. Og så er der den regel, at når du gætter det, så får du det så at vide, og så skal du så med ud i den virkelige verden. Ah, hvad? Det er rigtigt. Det er for vildt, at det var mig, at der kom til at opleve, at du gættede det. Altså, det er totalt sindssygt. Jeg skal også tænke på, hvor lang tid vi har brugt på det her, ikke? Jeg har kendt dig i 8 år, tror du, ikke? Ja. Så jeg har været med i det her i 8 år, og nu har du bare gættet det, altså. Kom med herud. Så skal du komme med ud i den rigtige. Ej, hvor vildt. Der er sådan en port her til den rigtige verden. Okay. Velkommen til den virkelige verden. Tak. Okay, men jeg har sådan nogle spørgsmål, fordi det her, det er rimelig syret for mig. Klart. Hvad med, jeg må have en mor og far, eller man er blevet født på en eller anden måde? Nej, sådan foregår det slet ikke. Hvordan er det blevet til? Jamen altså, alle mennesker, de kommer bare op af grutslurpen, når de har lyst, ikke? Grutslurpen? Ja, hvis du prøver at se derovre, ikke? Ja. Det er den, der ligger der. Okay. Så hvis man så ikke gider være et individ mere, for eksempel, så kommer man bare tilbage i den. Okay. Hvad er det sindssygt? For eksempel, har I Burger King her? Ja, Burger King har vi. Burger King og McDonald's, det er rigtige ting, som vi har taget med, ikke? Okay. Og så åbner der også snart en Pizza Hut over ved grutslurpen, eller lige der vest for. Fedt. Og så er alting jo gratis. Altså det der med pengesystemet og sådan noget, det var bare noget... Altså vi iscenesatte folk ligesom at prøve at sætte dig under et pres, ikke? Okay. Men det skal du slet ikke tænke på. Det var kun for sjov, om jeg så må sige. Det er jo totalt sindssygt det her. Men der er også lige noget at tænke på, som jeg synes er meget vildt. For eksempel, da vi var tilbage i det, jeg troede var den virkelige verden, ikke? Ja. Så når vi så lavede Gramse Spektrum på P3, ikke? Ja. Så var du en rimelig dårlig skuespiller, synes jeg. Altså ikke, jeg var heller ikke specielt god selv, men du var en rimelig dårlig skuespiller. Men alligevel har jeg kendt dig i 8 år, og der har du været så god en skuespiller, at jeg har troet på dig. Det var jo en del af min act, om jeg så må sige, ikke? Det var meningen, at jeg skulle være ham, som du troede, jeg var. Ja. Og en del af det var så, at jeg var en dårlig skuespiller i den verden, vi skabte, ikke? Og det forstår jeg. I virkeligheden, så har jeg da været meget god, ikke? Jo, det synes jeg. Du fandt det selvfølgelig ud af det sidst. Men jeg kan også godt se, at det må være totalt sindssygt for dig, altså. Ja, det er det også. Jeg forestiller mig også nogle gange, altså hvis det skete for mig, at jeg en dag fandt ud af, at alt det her... hvad jeg kender, og grutslurpen og alt det her, det bare var løgn, ikke? Det var bare nogle mennesker, der havde sådan iscenesat den her verden, som jeg så gået og troede på, ikke? Ej, hvor er det vildt, du gætter det. Gætte hvad? Hvor er det vildt, at det var mig, som du skulle gætte over? Gætte hvad? Det, du lige sagde, sådan er det. Nej, altså nu det her, det er ikke den virkelige verden. Det er sådan en verden, vi har skabt. Den her, altså den, som jeg troede var den virkelige verden, er en verden, vi har skabt ude i den virkelige verden. Nej. Prøv nu at høre. Det er rigtigt. Din bedste ven, Tykke. Hvad med Tykke? Tykke er også bare en skuespiller. Han er en af mine gode venner i den virkelige verden. Det tror jeg ikke på. Kom her, så skal jeg vise den virkelige verden. Så skal jeg åbenbart nødt til at vise det. Så se her, der er en port herovre. Trykker vi her, og så skulle vi komme ud. Velkommen til den virkelige verden. Tak. Og meget vildt, ikke? Totalt. Ej, det forstår jeg slet ikke, det her, altså. Prøv at... Skinke! Skinke, skinke! Hvorfor råber I skinke, altså? Sådan taler vi her. Der bruger vi mest ord skinke, når vi taler.
Du taler... Det forstår jeg ikke. Hvad så med dansk? Det var bare sådan... Det var nogle sprog, vi fandt på for ligesom at snyde dig, ikke? Ej, hvor sindssygt. Ja. Sådan hænger det sammen. Det var godt, ikke? Skal du se, så skal du lige skiftes. Skræmsebæk. Gå nu væk. Ikke mam. Nej. Prøv, nej, jeg er lige ved at skifte lige. Gå nu væk. Ikke mam. Nej, det er ikke mam. Ikke mam. Nej. Nej, det er ikke mam. Det er lort. Ikke mam. Det er ikke mam, det er lort. Ikke mam. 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 Hej og velkommen til Dr. Fryds brevkasse, hvor jeg besvarer nogle lyttespørgsmål. Jeg har fået et brev fra en pige, der hedder Benedikte, og hun har noget svamp i skeden. Og til det vil jeg sige, fryd for dig, at du har svamp i skeden, Benedikte. Så for et andet spørgsmål her, fra Nikolaj, står der her. Han lider af søvnløshed. Der er problemer i skolen. Bla bla bla. Fyret for arbejde. Og til dig, Nikolaj, kan jeg kun sige fryd. Fryd for dig. Fuck, fuck, hvor er det fryd for dig, Nikolaj, at du har... Eller... At du har søvnløshed. Og så har jeg fået nogle andre breve. Den ligger herovre. Og der er blandt andet for en, der hedder Åse. Og det var den der med de små bryster. Og Åse, du er ikke den eneste, der har det problem. Der er mange piger, som har det problem. Og det er jo skidefryd for... For jer. Så er det blevet tid til dagens telefon, og jeg skulle have en Lisette igennem. Hallo? Ja, du har et spørgsmål, Lisette. Ja, det har jeg. Det er sådan mere et problem, jeg har. Mm-hmm. Altså, jeg har sådan noget ret slemt eksem, eller sådan noget udslæt noget. Mm-hmm. Altså, det ja, hvor sidder det henne? Ja, det er ikke særlig ret sted, det sidder. Det er sådan, lidt privat. Det er sådan lidt ned ad inderlovene. Ja. Men altså, jeg tog mig endelig sammen, og så gik jeg op til min egen læge. Mm-hmm. Og han har givet mig noget salve, der hedder Brintaben, og det skulle jeg så smøre på sådan, hver aften i 14 dage. Men altså, det har overhovedet ikke hjulpet noget. Og så blev jeg henvist til en specialist, og så fik jeg sådan en ny slags creme, som jeg så smurt på. Og det er altså heller ikke... Hvad hed den anden type creme, du fik, Lisette? Det hed Clorax, hed det. Hvad hedder du? Lisbeth, eller hvad hedder du? Nej, jeg hedder Lisette. Men Lisette, det er fryd. Fuck, hvor er det fryd for dig. Eller det der på inderlovene, ikke? Mm. Det er totalt fryd for dig. Hej med dig. Ø i Atlanten til 400. Islandsk ø, som opstod 1963-64 ved et vulkanudbrud på havbunden. Lis? Hvad er surtsag? Ja. Vi tager den til 500. 500 kroner. Denne ø-republik vest for Senegal har portugisisk som officielt sprog. Er det mam? Nej, det er det ikke. Hvad er Kap Verde? Oh. Ja. Og den til 200? Og til 200. Hospitalets navn for en medicus. Hvad kunne det være? Mam! En læge? No. Ja. Det var for lidt. Eller en doktor, om man vil, ja. Flue til 1.000. Og til 1.000. Flue, som lever i Nordjylland og på Bornholm, og har navn efter vingernes sort-hvide tegninger. Ikke mam! Nej. Andre bud. Mam! Nej. Der er ikke andre, der vil have budet. Ikke mam! Det er det ikke. Det er ikke mam. Gramse Spektrum. Skænke! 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 Skænke!